Hej og velkommen til. Velkommen her til min kanal, som hedder Langsomt tilbage til mig. Velkommen til mit første afsnit, som jeg har valgt at kalde Hvis du er træt helt ind i sjælen, så er du ikke alene. Jeg er vildt nervøs. Det her, det er rigtig grænseoverskridende for mig. Men jeg har besluttet mig for at gøre det alligevel, fordi jeg har savnet et sted, hvor jeg kunne kigge hen, hvor der var nogen, der satte ord på noget af det, vi sjældent taler om. Nogen, der snakkede om de svære dage, om de små succeser. Og hvis du kan genkende noget af det her, så er du ikke alene. Jeg er en kvinde på 47, mor til 3, papmor til 2, og så har jeg snart 4 børnebørn. Det er sådan lige op over med den 4. Glæder mig. Min yngste datter er udviklingshæmmet, så hun bor på et bosted. Og så har jeg en far, der har fremskreden Alzheimers, bor på et plejehjem langt væk. Og alle sådan familie er spredt rundt i hele Danmark. Så jeg har et liv og har haft et liv, der har været og er fyldt med masser af kærlighed. Men jeg har også selv skulle være stærk i mange år. Det har nok betydet, at jeg de sidste 5 år har forsøgt med næb og klør at kæmpe mig ud af en belastningsreaktion. En belastningsreaktion, som betyder, at jeg bliver ramt en del af migræne og af angstanfald. Oven i hatten er jeg i overgangsalderen, har været det de sidste 5 år cirka. Så jeg tænker, der er ret mange af jer, der kan genkende det her med, når jeg siger, at jeg er træt på en måde, som jeg ikke kan sove mig ud af. Jeg har nemt ved at blive overvældet. Jeg bliver meget nemt meget stille. Mine humørsvingninger er på en måde, som jeg slet ikke kan kende mig selv. Og det med ikke at kunne genkende sig selv. Og have følelsen af, at jeg hele tiden bare gerne vil tilbage til den gamle mig. Det har nok været noget af det sværeste i alt det her. Følelsen af at miste sig selv. Følelsen af at miste sin identitet. Og så det her, og så at skulle langsomt komme tilbage til mig. Og hvem er jeg? Hvad vil jeg gerne være? Ja. Jeg vil snakke ærligt. Og så vil jeg lægge en ny video op hver uge, hvor jeg kommer ind på alle mulige forskellige emner i forhold til stress, i forhold til overgangsalder, i forhold til at være en kvinde midt i livet. Så er der noget bestemt, du kunne tænke dig, at jeg skulle snakke om i forbindelse med det her, må du endelig gerne skrive det ned i kommentarfeltet.
Og du må også bare nøjes med at sende et hjerte, en thumbs up, en besked med, jeg er her, jeg har hørt dig, et eller andet. Men der er ingen krav. Så hvis du genkender noget af det, jeg har snakket om, så er du ikke alene. Vi ses i næste uge. Hej!